Godmorgen alle sammen. Så er det tidligt. Jeg har fundet ud af, at jeg faktisk overhovedet ikke skulle med sent alligevel. Så jeg fik lidt travlt med at skulle redigere to videoer færdig her til morgen. Så det fik jeg rigtig, rigtig hurtigt gjort. Det er derfor, at vloggen i går ikke blev så skidegod. Der var faktisk meget, meget, meget mere footage, men jeg kunne simpelthen ikke nå at redigere det. På grund af, at jeg havde set forkert, eller tænkt forkert, fordi jeg har sådan en speciel uge i den her uge, så jeg har ikke normale mødetider. Så det er nederen, men sådan er det. Den er uploadet og klar til at komme ud kl. 12, så det er super. Så lad os komme i skole og se, hvad der skal ske den her uge. 24,9. Var det ikke 25 lige præcis? Nej, det tror jeg ikke. Oh, nej. 24,9. Ja. Der er nogen, der kan se, at de ikke er lige. Fint web, du lige lavede til. Har du hørt det? Ja. Så er jeg kommet hjem. Det har været en stille og rolig dag. I så lige det der I så. Det var sådan et udkast til vores lampe, vi vil lave, som vi egentlig skal lave. Og den bliver okay, tror jeg. Nu skal jeg bare arbejde. Så det er fedt. Yes! Så er det sammen. Det er ved at være aften. Jeg sidder og lavet en masse arbejde. Lige lavet lidt Photoshop indimellem til en, der hedder Ronnie fra Ronnie Comedy og sådan noget. Og så sidder jeg og ser livestream fra Spilministeriet her med Jørgen. Med lille Jørgen. Spilministeriet. Jeg bruger mig ikke så meget om Hearthstone, men det er Jørgen, der livestreamer, så... Hvad der kommer til at ske de næste par dage? Som sagt, jeg har fundet ud af, at jeg selvfølgelig ikke skulle med sent i dag. Jeg har også fundet ud af, at det den her uge, jeg har sådan en speciel uge, hvor vi bare skal lave... jeg bare skal have arkitektur 3 hele ugen, så jeg skal bare lave en lampe og det der. Men på fredag, der skal jeg til julefrokost, Mace julefrokost, og det bliver hyggeligt. Der skal jeg være i København hele weekenden. Hvad skal vi ikke slutte af med? Vi slutter af med noget, som I måske vil kunne lide. Hvor er mit stativ? Jeg skal lige have mit stativ, fordi... Så kan jeg måske sætte jer lidt bedre, så I kan se, hvad der skal ske. Okay, skal vi se, om jeg kan finde ud af det. Det går aldrig så godt. Okay, jeg skal... Det her er meget svært. Okay, jeg skal lige... Det er altid, når jeg filmer for jer, så kan jeg ikke. Det var den. Det er godkendt. Tak for i dag. Ses.